vil sige, det er et stort problem. Jeg synes, det er på en måde lidt ulækkert, når man har ligesom også sådan et ansvar som hundeejer. Ja, det er sådan noget, der følger med at have en hund, synes jeg. Ja. Det skal man bare gøre, okay, når man er offentlig sted. Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg kan jo bare gå udenom. Ja. Ja, men synes du ikke, du skal stå til ansvar for, hvad din hund gør, når nu er det dig, der ejer den? Nej, men altså, jeg vil sige, at alle levende væsener skal jo lade sit affald et eller andet sted. Så jeg kan ikke helt se problemet. Så og det synes du ikke, du skal samle op? Det er da også pisse ulækkert at stikke sin hånd ned i sådan en pose og samle en lort op. Det synes jeg da. Jeg tror, en løsning vil være flere af de der stande der, hvor man kan tage nogle poser og smide dem i. Fordi jeg tror måske, nu har jeg ikke selv dem, jeg har aldrig haft det, men hvis man har de der poser, så hvis man glemmer at tage dem med, eller sådan noget. Ligesom flere skraldespande.